Vi kan så heller ikke få den ind. Ligegyldigt om jeg skal være nøgen eller ej, så kan vi bare ikke få den ind. Der! Ja! Godt forlænget, Lise. Var det ikke et hovedstød på mål? Jo. An opportunity here. There's some space to work the ball into. Nej. Nej, jeg vil ikke være nøgen. Det er 360, og du skal ikke være nøgen. Det er så sindssygt. Clip that fucking shit, jeg skal ikke være nøgen. 360, no naked bitch.